Solen kysser træernes toppe. Laura Illeborg laver den musik, der hører livet til. Hun skriver om de ting, hun oplever, det liv, hun lever. Du står et halvfyldt glas vin. Processen med at skrive sangen selv, den er... Når man lige pludselig får hul igennem, og lige pludselig kan kanalisere en følelse, man har ned i en sang, ned i en tekst, det er en virkelig, virkelig sådan nærmest befriende, euforiserende oplevelse, kan det være, når det ligesom bare lykkes. Hør, hvad hun har på hjerte i Spotlight, musikalsk portræt af Laura Illeborg, der kan ses på DK4.